Jeg hedder Jonas, og jeg er elev her på Birkeskolen, og jeg er vild med musik. Jeg hedder Buster, og jeg er musiklærer her på Birkeskolen, og jeg er også mega vild med musik. Hvor lang tid I har øvet jer? Jeg har faktisk spillet med Buster i, hvad det må være, halvandet års tid, du? Nej, det er snart 3 år. 3 år siden? Ja. Jeg har spillet musik, siden jeg var 8 år. Jeg startede, da jeg var 11. Det bedste ved musik, det er, at man kan lære noget om sig selv, når man er kreativ med musikken. Og man kan også underholde mennesker med et show. 2 sider, som jeg synes er fede. Og jeg synes for eksempel, det er fedt at kunne indspille sin egen musik. Det har jeg i hvert fald lært ret meget af, takket være ham her. I 3 års tid snart, så nu er jeg også sådan nogenlunde ved at kompromittere min egen musik, eller hvad det nu hedder, i fritiden. Ved vores show skal man glæde sig til vores energi og vores... Glæde? Ja, vores glæde. Det bliver et fedt show. Til vores koncert kommer man til at høre alle de gode gamle klassikere. Yeah. Det er Kim Larsen, det er Shubidua, og Tøsedrengene. Og så har vi også nogle med Gnex. Og Gnex. Og der er lidt af hvert. Ja. Yeah. Der er lidt af hvert. Der er også noget Birte Kjær og noget. Mm. Vi kan rigtig godt lide at spille Barndomsgade. Jeg elsker Kim Larsen og kan godt lide at spille Jutlandia. Ja. 1, 2, 3.